han er ny i skolen. Og Baxter tager scenen. Ja, jeg har hørt om det her sted. Nu får du en chance, så må vi se, om det dur. Et sandt multitalent. Skolens sjove fætter i et meget trist dramafag. Du kopierer mig. Du kopierer mig. Der altid skiller sig ud. Gør aldrig det der igen. På den forkerte måde. Bare jeg er så god, så sagde jeg ikke lige, gjorde jeg. Vil han overleve et helt år på Northern Star? I to bliver fantastiske sammen. Start skoleåret med helt nye Baxter. Kun på Cartoon Network.